Med urter til resten af kokken, til teamsene. Jeg kan i hvert fald se det. Jeg har set ting, jeg aldrig har set før i mit liv her. Fulde rabat. Når alle de der lodder er købt, så bliver der trukket lod. Det er så mad på et meget, meget højt niveau, og det er kun ganske få mennesker, der får mulighed for at smage det her mad. Det er mad, der aldrig er blevet lavet før. Det er formodentlig mad, der aldrig bliver lavet igen. Jeg kunne godt lige fortælle jer, hvem der er på de forskellige hold, som er nogen, der kunne synes, at det var spændende. Det er jo... Der er nogle forskellige udvalgte områder. De har fået nogle GPS-koordinater på forskellige ting. Det kan være, de finder bær alle mulige forskellige græsarter og blade og... I år i konkurrencen, sådan rent publikumsmæssigt. Og altså, fordi ting er i opdrag, man både kigge på alt det her, som holdene laver. Så er det med moderne især. Så der er altså, der er en ekstra type at få købt et lod, som man er nede i konkurrencen. Det er et par pølser på grillen. Der, det er lige niveauet over. Mais sinon, au niveau du goût, je suis sûr que ça va être délicieux, mais c'est un peu mon goût d'audace. C'est sûr qu'on a pas. Vi har 15 sammen i deres første forret. Det er Nick, som er kaptajn på holdet her, og som kan jeg se også har en lille sauce, måske eller ikke andet, der skal deles ud. Så er artet og det engelsk, og igen, altså dagens ud af tre hold af dagens anden kaptajn. Jeg tror, at det er en sådan en arm, der kan også lidt og lægge tre forskellige elementer på en tank. Og den er Small dishes we have. It's a sheep shoulder cooked slowly with ransom and sheep shoulder. Alors qu'on l'a fait.